Hej og velkommen til den her YouTube-kanal. I dag skal vi teste dem her Faxikondi ting. Og jeg har min storebror med her. Men hvad fanden skal vi starte med at smage, Vilfred? Skal vi starte med den her? Ja, og man ved jo ikke, hvad det er for en smag. Det er smage. Det smager lidt af mynte. Ja, og måske også lidt... Hvad sagde det nu? Det er helt overgivet. Ja. Ja, og jeg tror, det er noget champagne-ros-agtigt. Vandmelon noget. Jeg tror, det er champagnebrus. Hvad tror vi, det er, Vilfred? Det er ny. Mm. Den her smager også lidt af mynte. Ja, men jeg tror. Det er ret lidt smag. Ja, lidt stærkt. Den sidste, altså den første, vi smagte, den bliver måske en 7 ud af 10. Den her 5 ud af 10. Så det er sgu den næste, Vilfred. Skal jeg ikke det? Nej. Og så hælder vi sgu op. Også lidt af mynte. Ja, det smager vist alle sammen lidt af mynte. Ja. Seks ud af 10. Jeg smager lige igen. Ej, tak. 6,5. Og så til den sidste. Den her. Okay. Hæld op. Jeg ved det. Vandmelon. Den her kan jeg godt lide. Skriv i kommentaren, hvad I tror, det er. Vi afslører den hjemme lidt. Ja. Okay. Og husk at like og subscribe til den her YouTube-kanal, som vi slet ikke har lagt den op endnu. Se. Der står sådan noget her under bunden. Se, det er en pink. Så er det en myntesmag. Ja. Og den mørkeblå her, det er vindrus sunlolly. Og Den er grøn. ja, den her, det er champagnebrus. Og så den her, det tror jeg, det er sødslik.